F1 Monolight bar, helt støbt aluminiumbar. Det sidste nye skud fra F1 2013. Det der er særligt, den bare har den helt støbt aluminium hele vejen ud. Floaters på, fungerer. Kraftige liner, der holder for evigt. G-Power Rope, som I kan lægge mærke til, er meget kort, hvilket gør, at dragen styrer utrolig hurtigt på den, du foretager dig. G-Power Rope, den der sidder her. G-Power Rope er forseglet, men er plastik. Plastikket gør, at det er aldrig slidt, når vi holder for altid. Vi mærker, at tingeloopet kører op i, så fixerer den op i selve barn. Det vil sige, at den sidder altid, hvis du har en unhook, som du gerne vil have den til, når du skriger igen. Det er super fedt for den mere øvede sejler. Barnet har fået et utroligt lækker grip, så snart det bliver vådt, det er blødt, det skrider ikke, og det er meget behageligt at holde med. Barnet laver et utroligt lette materialer, aluminium, den lidste bar på markedet, det gør den utroligt lækker at kunne sange rundt med. Tingle loop, stort og funktionel, en let lås, safe til at fungere utroligt godt, og også selv til udløseren. Udløseren har været med F1 i 8 år og altid fungerer, hvorfor det ændrer noget, der fungerer. Systemet. Her fungerer ubeklageligt godt, når jeg kører den frem og tilbage. Mindre træk og mere træk. Det er rigtig længere. Det der er særligt ved den her D-Power, det er, at der sidder en rigtig god lås i. Den bliver brugt til sejlbåde, til at låse skøder og så videre fast med. Den lås her virker altid, og den skrider ikke nogen steder, når den først sidder fast. Det gør den på mange andre kitemærker, kommer til at skøde. Det kommer man aldrig til, før I får en Moonlight bar. Endnu en lækker ting, når jeg ruller linerne op på den her bar, det er, ruller dem op, så har vi elastikker i begge sider. I bemærker, om ikke andet, hvis I bruger dem til at låse dem med. Det er også en